Kan I prøve at fortælle, hvad det var, der skete før kampen mellem England og Spanien? Jo, altså, de varmede op alle sammen, og så var det selvfølgelig England, der hæppede på England, og der var mange spaniere, der hæppede på England. Men vi, lige en kamp, vi kom 2 timer før, så skulle de alle sammen ud og kigge på banen bare. Og så løb vi hele vejen om på den anden side, og så stod han under ved bænken der. Eller vi råbte nemlig, da de kom ind på banen, og så vinkede de til os. Og så Juan Mata, han smilte os til os, fordi vi stod og kaldte på Bojan, eller sådan noget. Yeah. Og så var det da vi kom ind på banen, der råbte. Ja, det var der, de vinkede til os. Yeah. Og så, så løb vi derover, og så kaldte vi på Bojan, og der var mange andre, der også råbte på ham. Men han rørte dem, men så sagde jeg, skrabbo på 10, og så sagde han for mig, og så kom han ned. Og så skrev han også billeder med mig. Så inden kampen, der forærede I Bojan en skrabbog til fordel for autografer. Hvad er der så sket her efter kampen? Hvem har I fået autografer af? Juan Mata og Xavi Martinez og Jeffren og så Igor Munian. Var det fik vi ham? Fik vi ham? Ja, så var der en nummer 8, som var Daniel Parejo. Og det der? Ja, nej, vi fik af Martinez og dem. Ja, jamen, vi fik en, vi ikke rigtig kende. Ja, vi fik af, det var ham Parejo. Hvordan kan det være, at I holder så meget med Spanien? Det var efter VM. Vi startede, nej, det startede i VM. Jeg startede i VM. Hun startede efter VM. Jeg startede med i starten af VM, hvor de tabte til Schweiz. Det hele startede med Fernando Torres, og så... Ja, og så blev vi ligesom fan af dem. Skal vi prøve igen? Failede